noget Roblox. Morder. Murder noget. Jeg er innocent, som I nok kan se, ja. Men det går simpelthen ud på, at vi skal overleve og... Victory! Og vi vandt allerede. Vi skal overleve jeg tror, jeg er helt nødt for lyd. Ja. Så vi skal bare i gang, og jeg har ikke spillet det her særlig meget, så jeg kan se, at jeg kun er rank 1 heroppe. Men jeg har nu nogle penge. Er det kun det samme map? Nej, så er det kedeligt. Ej. Eller det er ud af det. Lol, kan vi bare gemme os? Lol. Hvad sker der, for vi hele tiden vinder? Det er jo lidt. Hvad? Hvad koster det? Er det ikke, koster det ikke, jo. Innocent med vinder. Det her, det må være... ej, det ved jeg sgu ikke. Specialrunde. Hvorfor det hele sådan noget nær, mand? Frozen Resort. Det er fordi, der er en VIP, der hele tiden vælger det. Vi skal bare overleve. Klappe. Der er en, der har spottet ham. Jeg skal ikke være tæt på nogen. Yes, vi vandt. Wow. Bum. Okay. Hvor mange credits får vi så? Nu loader mappet, siger ikke den er frozen igen. Den er ret ned, faktisk. 41 credits. Og 82 XP. Yes. Kan jeg sheriffen? Jeg kan ikke se nogen mistænkte. Derhen. Hvad?
ved ikke om det der, det er våbnet, han har. Der sker lidt noget lige her. Jeg er ikke sikker på det. Måske det ham, der er. Vi vandt. Jeg har heller ikke set den. Morderen. Okay, 41 credits. Igen. Og det samme mand. Jeg er inde og sætte. Jeg kunne godt tænke mig at være morder. Det er sådan set det bedste. Nej. Hvad? I died. Nå, vi vandt. Og det er kortet. En af de her games. Lige før jeg skulle finde et nyt game. Lost. Ej, innocent. Det er noget. Der er også mange, så det er ikke den største chance for at blive. Men YouTube, jeg tænker også, der kommer noget go-up i dag. Lidt flere videoer og det. Grunden til, at jeg ikke sådan rigtig har fået lagt video op, det er, fordi jeg ikke lige har haft tid. Jeg har haft en egen sag, og skulle sætte lidt noget og sådan noget. Så... Men jeg har endelig fået tid til at lave nogle videoer igen. Ja. Det er sgu fedt. Jeg tænker også, at kommer i valgkamp senere. Så... kommer nogle stykker op, måske. Ja. Nej, han har kniven, mand. Shit. Glenn TFD. Glenn TFD. Wow. Han fik ikke myrdet nogen, eller jo et par stykker. XXX. Epic. Wow. Specialrunde. Infected, survived, infected, left chosen, og then warehouse, støttet bare, Sorry, hvis jeg ikke lige siger noget, så er det min egen ting, hvis jeg... Ja, hvis jeg ikke sådan rigtig siger det. Ej, nej, jeg skal ikke have det her. Shit. Jeg hamner, han er død.
Når vi skal skyde de infekter. Shit! Nej! Nej! Den sidste er herovre. Like a Hellcat. Ej, han er sikkert hugget med den. Kan jeg ikke kaste den? Nej. Wow. Nej. Oh my god. Running like a hell. Er det væk? Det er væk lige. Det er godt gået Like a Hellcat. Jeg tænker efter det her, så er det efter det her game. Nej, ikke noget. Ja. Awesome, man. Ja. Så. Med at lukke med det. Så er der. Det her, det skulle da en eller anden... det skulle da en eller anden spillebutik. Det skulle også. Der er pool hernede. Hvor så fedt, man. Kan man spille pool? Ej, kan man være pool? Nej, han kan ikke have været morder. Han har næsten været det. Og der skal den borgerne til her. Måske lægger den meget. Så er det bare med at gemme sig. Her er en del. Der er ingen, der finder. Perfekt, det vand.
Men YouTube, jeg tror det var det for den her video. Jeg håber I kunne lide den. Husk at subscribe, like og abonnere på min kanal. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Jeg håber i hvert fald I kunne lide den her video. Og vi ses i næste video forhåbentlig. Men vi ses.